Hej med jer, mit navn det er Simon, og velkommen til Autofokus. Dagens video er faktisk lidt speciel. Det er nemlig video nummer 100, siden jeg startede kanalen her. Dermed så er Autofokus, hvis ikke den, så en af de langsomst voksende kanaler på YouTube. Ja, men med det af vejen, så tænker jeg, at vi skal have gang i det her. Vi skal nemlig i anledning af, det er en jubilæumsvideo, vi skal snakke om et emne, som jeg synes er skide spændende. Det er nemlig tuning. Og det er nemlig sådan, at Swiften, den er endelig gået igennem syn. Den har simpelthen blevet renoveret fra A til Z, så nu skal vi have lidt skub i den simpelthen. Jeg har allerede helt standard lavet en rulning af den, og den tjekkede ind på 125 heste, faktisk, som fabriksopgivelserne er. Så det passer jo egentlig taget ret godt. Men nu skal I høre, hvad det egentlig taget er, jeg vil have gang i. Til at starte med, så vil jeg have sat et andet luftfilter på. Her. Og det er, ja, det går vi lige igennem lige om lidt. Det var nemlig en pussy ting, der også var med. Men grunden til, at jeg vil gerne have et større luftfilter på, det er, og det her luftfilter, det, der er tilhørende MAF-sensor hus også. Jeg kommer lige ind på hvorfor. Problemet med den her indsugning, eller hvad vi skal sige, luftfilterkast, som vi har på Swiften, det er sådan set, det er den, der er årsag til at vil skifte. Det er ikke fordi, at jeg nødvendigvis vil have et nyt luftfilter i. Luftfilteret her, der kan trænge rigelig luft igennem til den her lille motor. Det er ikke der, begrænsningen ligger. Det er sådan, at her ved havets overflade, der siger man, det atmosfæriske tryk, der har man cirka 1 bar til rådighed. 1000 millibar, kan vi sige. Og det er det eneste, vi har arbejdet med, da der er tale om sugemotor. Havde der nu været turbo på, jamen så kunne vi jo, så ville turboen give noget mere tryk ind i topstykket, men det har vi jo altså ikke, så vi har kun det atmosfæriske tryk at arbejde med. Derfor er det vigtigt, at hvis vi har fået kameramanden herover, at her hvor vi får luften suget ind igennem og ind igennem luftfilterkassen, igennem luftfilteret og ned i gasbjældet her, at der skal simpelthen være så få bøjninger som overhovedet muligt. Hver gang man har en bøjning, jamen så har man et trykfald. Og det vil sige, at hvis jeg har en 90 grader bøjning, dem er der et par stykker der, jamen så kan det være, at jeg mister 50 millibar ved hver bøjning. Det vil sige, at det er en lille smule tryk, jeg mangler, kan man sige, til at få motoren til at yde mest muligt ud af de 1000 millibar, vi har til rådighed her ved havets overflade. Hvis jeg lige får kameramanden til at gå lidt væk. Det, der sker her med standard filterkassen, det er, at luften bliver suget ind her. Allerede her, der har vi 90 grader, så kommer vi ind igennem en indsugningsresonator. Ind igennem luftfilterkassen her, 90 grader igen, og så sidder MAF-sensorhuset faktisk i selve luftfilterkassen. Så det er der, MAF-sensoren sidder, og MAF-sensorhuset er. Men der skal vi igen 90 grader ind igennem, og så igen 90 grader ned igennem her, igennem den slange her, ned i gasbjældet. Det vil sige, der er højst sandsynligt et forholdsvis stort tryktab hen over den her luftfilterkasse, Suzuki har lavet. Det er der en vej ud over. Og det er der nemlig med et nyt MAF-sensorhus. Her. Hvor så den eksisterende MAF-sensor, den bliver sat i. Og den har selvfølgelig samme diameter. Det er sådan, hvis den var lidt større, så skulle MAF-sensoren faktisk skaleres om. Og det kan faktisk godt være, at det ender ud i det alligevel. Det er i hvert fald det første, jeg vil kigge på. Og her har vi luftfilteret. Det er nemlig sådan, at nu når vi får lavet sådan en et eller andet hulumhej her, noget i den stil der i stedet for, jamen så den kalibrering til MAF-sensoren, som der er fra fabrikkens side af, den kan faktisk godt ryge lidt af fløjten. Simpelthen fordi, at nu er der et helt andet flow ind igennem luftfilterkassen, og det kan godt påvirke MAF-sensorskaleringen. Så nu skal det her på, og så skal jeg ud og køre en tur i den. Og så skal jeg kigge på mine fuel trims. Det er nemlig det, der kan gå ind og indikere, om MAF-sensoren den er røgnet lidt. Så skal de ligge helst omkring 0 plus minus 3-4 stykker. Så er jeg rigtig, rigtig godt tilfreds. Hvis ikke de gør det, så skal der altså lige kigges på den skalering. Når der er kommet styr på det, så skal den have lidt mere brændstof. Det er nemlig sådan, fra standard, jeg har været inde og kigge fuelmappet, der kører den lambda 1. Og det er rigtig, rigtig fint til økonomisk kørsel. Men
Når jeg giver fuld gas, og motoren får maks belastning, så vil jeg gerne køre noget federe blanding end det. Der er dog en lille udfordring her, og det er, at lambda-sonderen, der sidder her, den kører desværre ikke med wideband-sensor. Den kører med en narrowband, og den er faktisk ikke særlig klog. Den ved kun, at vi kører omkring lambda 1. Den kan ikke rigtig fortælle meget mere end det, så det kan godt være, at jeg får rigtig store problemer med at få motorstyringen til at sprøjte noget mere benzin ind, men det må tiden altså vise. Først og fremmest, så skal der skrues, og så skal der ud og lokkes lidt. Så lad os springe ud i det. Så har jeg fået monteret det nye luftfilter og MAF-sensorhus. Som I kan se, så sidder det her. Og jeg tror ikke, det er ikke så svært at forestille sig, hvorfor det er, at luften den har en lidt nemmere vej ind igennem selve filteret og MAF-sensorhus og direkte ned i gaspillet her bagved, end med den gamle filterkasse. Det ser meget, meget bedre ud og meget, meget nemmere ud for luften at gå den vej. Her er den gamle luftfilterkasse. Og det kan I jo se, at der er nogle kringlede kroge og ind igennem luftfilteret her, for så inde i MAF-sensorhuset her, og så bliver målt, hvor meget luft der rent faktisk strømmer igennem. Så min formodning er, der kan komme lidt mere luft igennem her. Men træerne vokser ikke helt op i himlen, fordi ja, lad os antage, at jeg får noget mere luft igennem. Til gengæld så tror jeg faktisk, at jeg får noget varmere luft ind, fordi den her gamle filterkasse, den kan helt sikkert skærme bedre for varmen. Fordi der er ingen skærmning her. Så det betyder, at jeg skal ud og have fundet et varmetæp, som jeg ligesom kan afskærme luftfilteret med fra motorblokken, og i generelt set prøve at lave et lidt koldere rum, hvor den trækker luft ind. Jeg har været ved at se, om jeg kan få ført en slange op, og dermed få noget mere frisk luft ind, så det hele tiden bliver ventileret lidt derinde, og det synes jeg, det virker til at være lidt svært, medmindre jeg piller en forlygte, det har jeg jo ikke lyst til. Så nu vil jeg lige ud og trille en tur i den, og se om MAF-sensorskaleringen, den stadig er, hvor den skal være. Det er jeg nu ret sikker på, den er. Diameteren af MAF-sensorhuset er jo faktisk det samme. Og så det næste, der skal ske, det er, at blandingsforholdet, lambda-tallet, det skal lige pilles ved. Den skal have en lidt federe blanding i forhold til standard. Så det bliver spændende at se. Så har jeg lige været ude og køre den første tur i bilen. Og helt med det samme, der kunne jeg faktisk se, at MAF-sensoren, den skulle faktisk skaleres. Det var sådan, at den sprøjtede noget mere benzin ind, simpelthen for at kompensere for den ekstra mængde luft, der kom ind. Og det gjorde jo en taget mig glad, for det betyder, at den nye filterindsats og fjernelse af den gamle luftfilterkasse faktisk gjorde, at der kom noget mere luft ind. Ganske, som jeg havde formodet. Fedt. Og den er nemlig blevet skaleret nu, og det er bare så godt. Det næste, der skal ske, det er, at jeg skal ud og køre i den. Jeg skal have blandingsforholdet til at gå ned på en lambda 09, når jeg går i open loop. Også det, der hedder power enrichment. Når den kører closed loop, så kører den med, det hedder closed loop lambda kontrol, det vil sige, den kører bare efter en lambda 1 og bruger lambda sonden til det. Men så snart at jeg beder om noget mere power, noget mere fremdrift, så skal den altså have noget mere, så dur det ikke med bare at køre lambda 1, som tidligere nævnt også. Og jeg har allerede været ved at ændre fuelmappet, men da den som sagt kører med en gammeldags narrowband lambda sond, så ved jeg faktisk ikke, om den rammer de lambda 09, når jeg kører en tur. Normalt vil jeg kunne have sat testeren på, og så kører en tur og log data og se, om de ligger der. Men det kan jeg ikke på den her. Så måden, det sådan set foregår på, er, at jeg har en wideband lambda sonde i udstødningen af den her. Og så har jeg noget software, der snakker sammen med den. Det er her. Nu prøver jeg så lige at starte bilen op og indstille det hele. Og der kan man så gå ind og optage det. Nu prøver jeg lige at starte bilen, og så ser vi, om ikke lambda-tallet, det ændrer sig lidt. Sådan. Og det, den siger nu, det er faktisk, at det ved jeg ikke, om I kan se, den siger, at lambda-sonden den er ved at varme op. Og det er ikke kun fordi, det er sådan en her, men det skal en almindelig lambda-sonde også. Den skal have en vis temperatur, inden den ligesom er aktiv. Det er derfor, at man ser, at en lambda-sonde har et varmelegeme i også. Og nu kan man faktisk se, at allerede her fra start af, der ligger den på lambda 1. Og nu kører den lidt mere fed blanding, og det er nok fordi den er kold, så sprøjter den lidt mere ind.
Det er simpelthen lige efter bogen. Så nu vil jeg ud og køre en tur i den, og så skal jeg se, om lampasallet, den sidder i skabet. Og bagefter, så skal jeg ud og justere tændingen. Det er sådan, at når jeg ved, den får det brændstof, den skal have, når jeg ved, at MAF-sensoren er skaleret korrekt, så har jeg fundamentet til at få mest mulig power ud af den motor. Og poweren, det kommer ved at justere og trimme tændingen. Så det vil være næste skud. Ja, så er jeg ved at være færdig med tuningen. Jeg fik min lambda-tal i hus, og derudover har jeg optimeret tændingen på den også. Tændingen har faktisk kunne tage 8 grader, avancering 8 grader, og det er jo virkelig noget, der giver bang for the buck. Det er sådan, at nu mere tænding af advance, jeg kan gøre indtil et vist punkt, der får jeg mere moment ned på krumtappen, og dermed også mere effekt. Så det er sådan, at det, der kan begrænse og mere og mere at give mere tænding, avancere tændingen, det er tændingsbanken, så det holder jeg nøje øje med, når jeg laver de rulle der, for at se, hvor ligger vi henne. Begynder at bankesensoren at være aktiv, eller begynder den at miste power. Men lige nu, der er den, hvor den ikke trækker tændingen, og hvor den ikke mister power. Og den har faktisk klatret helt fra de 124,1 helt op til 133,4, tror jeg det er. Jeg viser graferne her og nu. Og det er faktisk væsentligt mere, de der 10 heste, end jeg lige havde troet, hvis jeg skal være helt ærlig, fordi bilen er jo forholdsvis godt optimeret i forvejen, og det er sådan med en sugemotor. Det er jo ikke ligesom en turbomotor, hvor man bare kan give en anelse mere ladetryk, og så følger effekten med. Sådan fungerer det ikke helt på en sugemotor. Det er også derfor, at det tager noget mere tid. Motorstyringen har nu flashet 8 gange, tror jeg, alt i alt. Indtil jeg ligesom har ramt det punkt her. Det er sådan, bare for at få MAF-sensoren helt skaleret, det tror jeg, at jeg måtte lave 2 ændringer. Og for at få blandingsforholdet til at passe, der havde jeg også 2-3, og tændingen, der havde jeg 4. Så det tager faktisk forholdsvis lang tid at lave sådan en optimering her. Men det er absolut det hele værd. Bilen er en helt anderledes bil at køre i. Det er jo sådan, det er jo ikke kun i toppen, jeg får en stærkere bil, men det gør jeg altså også i hele mellemområdet. Det er sådan det hele, der hænger sammen. Og det meget tydeligt at mærke, når man kører i den. Afslutningsvis har jeg så fået monteret det tæppe, som jeg talte om, varme afskærmning her til luftfilteret. Og ret uvidenskabeligt vil jeg sige, at når jeg har været ude at køre i den, og jeg har hånden på den ene side af det varme skjold, så kan jeg faktisk mærke, at det er væsentligt varmere der. Så må vi se, om det har noget at sige. Så jeg håber, I kunne lide videoen her, og jeg viser graferne nu, hestekraftforøgelsen, helt fra de 124 op til de 133,1 eller andet. Kan I have det rigtig godt. Pas på jer selv. Hej.